Ja, jamen godmorgen. Så bliver klokken 8:15, og vi starter det her webinar, der hedder Et godt menighedsråd. Det er jo noget af en titel, fordi hvad er det egentlig lige? Det kan der nok være mange forskellige forklaringer på, men vi vil i hvert fald forsøge at komme en lille smule tættere på det. Vi starter lige med at præsentere os. Jeg hedder Lisa Junge Jensen og er ansat som udviklingskonsulent her i Landsforeningen. Og jeg er så heldig, at jeg har fået en ny kollega. Så det er rigtig dejligt, og Signe har lovet at være med her i dag. Men det kan være, at du lige vil præsentere dig. Jamen, mit navn er Signe, og jeg er også blevet ansat som udviklingskonsulent. Så det er nok mest Lisa, der fortæller i dag, og så holder jeg øje med chatten, hvis I skriver nogle spørgsmål eller har nogle kommentarer. Ja, Ja. det er helt perfekt. Vi starter lige med lidt praktisk her. Vi har fundet ud af i løbet af den her webinarrække, at det, der fungerer bedst, det er faktisk, at mikrofonerne er slået fra. Hvis I har spørgsmål, og vi stiller jer også nogle spørgsmål undervejs, så skal I skrive dem i chatten. Det her webinar, altså optagelsen af den, og de her PowerPoints, de kommer på menighedsrådet.dk, altså på vores hjemmeside. De tidligere webinarer, vi har holdt, det her, det er jo nummer 4 i rækken. De er også på vores hjemmeside. Vi kan lægge et link ind i chatten, så I kan finde det. Så hvis I gerne vil se de tidligere, vi har lavet, så kan I også finde dem derinde. Yes. Hvis vi lige sådan skulle sige til jer, der måske er nye, så er det selvfølgelig vigtigt, at I ved, at I altid kan kontakte Landsforeningen med spørgsmål. Det er derfor, vi er her. Vi er her for at hjælpe jer. Så fortvivl ikke, selvom I har rigtig mange opgaver, så er der hjælp at hente. I kan ringe til os hver dag. I kan skrive til os på mail. Så det skal I endelig bare gøre. Det er derfor, vi er her. Meget kort lige om Landsforeningen til jer, der måske er nye, ja, så kan man måske illustrere det på den her måde, hvor den yderste ring står der Landsforeningen af menighedsråd. Vi er her på sekretariatet i Sabo, 32 medarbejdere, sidder i forskellige afdelinger, så vi kan hjælpe jer bredt inden for menighedsrådsarbejdet. Så består vi af 44 lokale distriktsforeninger ude hos jer. Og det er blandt andet distriktsforeningen, der udbyder mange af vores kurser. Så der kan I holde øje med jeres lokale distriktsforening, hvilke kurser kommer der der. Vi holder jo mange kurser lige nu her efter et valg, ny i rådet, og vi holder også for de forskellige kontaktperson og kirkeværge osv., altså for rollerne. Og så har vi selvfølgelig også vores uddannelser, som er længere varende forløb. Det kan I også finde på vores hjemmeside, og det er for formænd og kontaktpersoner. Og så har vi herinde i midten det enkelte menighedsråd, som I jo er en del af. Yes, godt. Vi kunne egentlig godt tænke os at starte med, at I simpelthen lige fik 2 minutter i egen refleksion til at tænke over, hvad er egentlig et godt menighedsråd for dig? Hvad kan forhindre, at I måske har, eller måske får til jer, der er nye, og først sådan træder i kraft på søndag? Så hvad kan forhindre, at I har eller får et godt menighedsråd? Det får I lige 2 minutter til at skrive ind i chatten, og så samler vi lige op på det bagefter. Så vi sætter lige et stopur her. Ja, tak for det. Der er allerede rigtig mange gode ting, I siger her. Så hvis vi lige skulle prøve at slå lidt ned på nogle af dem, Signe, hvad er det så, der er? Ja, men der er rigtig mange rigtig gode pointer, der går igen. I forhold til, hvad et godt menighedsråd er, så noget af det, der går igen, det er, at I skriver, at noget med åbenhed og tillid, og at der er god kommunikation og samarbejde, og at det beror på demokratiske principper. Ja. Rigtig gode pointe. Ja. Så er der også nogen, der har flere forskellige, der har sagt det her med, at man skal have fokus på at drive god kirke og fokus på kirkens vækst. Rigtig godt. Mm.
Så er der også nogen, der har været inde på, hvad der kan forhindre, at man har et godt menighedsråd. Og der skriver Marianne blandt andet, hvis der er for meget, vi plejer. Ja. Og det er en rigtig god pointe, også i forhold til jer, der måske er nye og er kommet ind i et råd, hvor der er mange, som er blevet valgt igen. Jamen altså, der er det vigtigt det her med, at man også giver plads til de nye, og man ikke bare får den der fornemmelse af, at det kører lige lidt for meget, som det plejer. Så kan det i hvert fald godt være svært at opretholde energien og lysten til det. Så der er det jo vigtigt at lytte på de nye. Yes. Godt. Jamen, noget af det, som vi havde tænkt på, og det her det er ikke sådan en udtømmende liste, men noget af det, der i hvert fald kan kendetegne et godt menighedsråd, det er jo, at der faktisk bliver holdt nogle gode og konstruktive møder. For det er jo på møderne, I træffer beslutningerne. Det er der, I finder ud af, hvad er det, I gerne vil, hvad vil I gerne prioritere hos jer. Så at der bliver holdt gode møder, det er i hvert fald noget, der er vigtigt. Så er der også, og det er der jo også nogen, der skriver, altså det her med at have en god samarbejdskultur og en god kommunikation. Og det er jo nogen, hvor vi kan tænke, jamen det er meget let at sige, og så kan det være utrolig svært i virkeligheden at få det til at virke. Men i hvert fald handler det om, at man har fokus på det, og at man måske også bruger tid i menighedsrådet til at snakke om, jamen, hvordan skal vores samarbejdskultur være? Hvordan sikrer vi, at vi har en god kommunikation, så man ikke kun går på direkte på opgaverne? Det er selvfølgelig derfor, I er der, men det er jo vigtigt, at I også får talt om, jamen, hvad er egentlig et godt råd for os her hos os? Og at det kan være meget forskelligt fra råd til råd. I er forskellige mennesker, I er forskellige typer, I er forskellige sogne. Der er mange ting, der kan blande sig i, hvad der er godt. Det, der er godt det ene sted, er måske ikke godt det andet sted. Så derfor er det vigtigt, at man får en fælles dialog om det i rådet. Så hele opmærksomheden på at skabe en god arbejdsplads med trivsel og godt arbejdsmiljø, det er jo også noget af det, der kan kendetegne et godt råd. Der har jo været meget fokus på arbejdsmiljø i Folkekirken de sidste år. Så at have det her fokus også på at skabe gode arbejdspladser og sørge for, at I laver, eller at der er trivsel hos jer, er også vigtigt. Så var der jo faktisk også nogen, der skrev det her i chatten, at der er fokus på, hvad er det egentlig formålet er, og det er at drive kirke, altså at I har fokus på kirkens liv og vækst, det er det, I er der for. Så det ikke kommer til at handle om, hvorvidt der skal være en flagstang eller ikke være en flagstang, men at I får truffet nogle beslutninger, som er til glæde for kirkens liv og vækst i jeres sogn. Så har vi valgt også at tage den her med, og det kan godt være, at det lyder sådan lidt underligt, men der var faktisk en, der skrev noget om det, så der blev vi jo glade, at der er en god uenighedskultur. Og hvad er det så for et underligt udtryk? Jamen det er egentlig det her med at kunne rumme og være uenig, fordi der kan vi godt have sådan lidt en tendens til, ah, det er nu rarest, vi er enige, så er der nogen af os, der har det bedst. Men at kunne være uenige og tænke, jamen I repræsenterer hver især menigheden, og menigheden er også forskellige og har forskellige holdninger og forskellige ting, man gerne vil prioritere i sognet. Men at kunne tale om det, og hvis I er uenige, jamen så stemmer I om det. Som der også var en, der skrev det her med demokratiet. Mm. Jamen, det er jo ikke alting, man kan snakke sig til rette til, og måske skal man heller ikke det, fordi nogle gange så kan tingene jo også trække virkelig i langdrag. Og så er det måske bedre, når man kan mærke, at nu begynder den her diskussion simpelthen bare at køre i ring, jamen så er det måske bedre at sige, at vi stemmer om det. Og så er det selvfølgelig vigtigt, det kommer vi også lidt tilbage til, men at man så er loyal over for den beslutning, der er blevet vedtaget, selvom man ikke er enig. Men at kunne tale om, men vi er faktisk uenige her, og det er ok. Det kan i hvert fald også være noget, der kan være vigtigt.
Det sidste, vi har taget med her, det er også, at I får talt om, jamen, hvad er det egentlig, I gerne vil hos jer? Hvad er jeres ønsker og drømme? Hvad vil I gerne opnå? Hvad skal være anderledes om 4 år, når den her periode den er gået? Hvad er det, I gerne vil? Det er også noget, der kan være med til, at et mindesråd bliver godt, så I ikke kommer til sådan at løbe i alle mulige forskellige retninger, men får talt jer ind i, jamen, det er det her, vi gerne vil. Yes, den her er jo ikke udtømmende på nogen måde, men det er noget af det, som vi i hvert fald tænker, det kunne godt være noget af det, der kendetegner et godt menighedsråd. Vi prøver her den næste halv times tid at slå lidt mere ned på nogle af de her punkter, så det vil vi starte på nu. Noget af det første, det var det her med at have plads til forskellighed. At det er ok, at vi har eller at vi er forskellige, og vi har forskellige synspunkter. Der har vi ladet os inspirere af Jung, altså Jungs typologi i forhold til vores forskellige personligheder. Og man kan sige, at forskelligheder, det kunne man snakke meget om og tage forskellige perspektiver på. Vi har valgt de her, fordi det kan give sådan et forholdsvis hurtigt billede af og forståelse for, hvordan vi er forskellige, og hvad det faktisk kan gøre. Og det er det her med, om vi er udadvendte eller indadvendte, om vi er meget konkret tænkende, eller vi er de der typer, der har rigtig mange idéer, om vi er gode til sådan at være objektiv og tale om tingene sådan, uden for kroppen, kan man sige, eller vi er mere optaget af vores egne værdier, og om vi synes noget er rigtigt eller forkert. Om vi er typerne, der er meget struktureret og som regel også er rigtig gode til det, eller om vi hellere vil, at der er plads til fleksibilitet. Og når vi nu går igennem dem, så vil nogle af jer jo selvfølgelig nok sådan tænke, at jeg er lidt af det hele. Og sådan er det jo også. Vi kan jo godt sådan skifte fra det ene til det andet, men det, der ligesom er pointen, det er, at der er noget af det, der er mere naturligt for os at gøre, og noget kommer måske til at virke lidt mere kajtet og svært, fordi vi er forskellige. Vi prøver lige sådan at lave en lidt hurtig gennemgang her af, jamen, de her forskellige typer, hvad er det for noget? Jamen, de udadvendte, det er jo jer, der har rigtig mange ord. I taler som regel meget på møderne. I har brug for at tale for sig faktisk også selv at forstå, hvad I mener om tingene. Så der er mange ord. Det er også jer, der lader op ved at være sammen med andre mennesker, så I går nok fra jeres møder fulde af energi. Så har vi over på den anden side jer, der er indadvendte eller introverte. I siger ikke automatisk, hvad I tænker. I har brug for at tænke det hele igennem, inden det kommer ud gennem munden. Så I kan også godt blive lidt trætte af de udadvendte, som siger rigtig mange ting og har brug for selv at tale for at forstå. Så forberedelsestid er måske ekstra vigtig for jer indadvendte, og rigtig vigtigt, at der er kommet en god dagsorden med nogle bilag og så videre, så man kan tænke sig godt om inden mødet. Og der kan man også godt nogle gange som introvert lige blive lidt tappet for energi efter sådan et møde. Selvfølgelig har de udadvendte også brug for at trække sig og tænke sig om, og selvfølgelig har de indadvendte også brug for at tale. Det er jo ikke sådan, det er, men der er sådan nogle grundlæggende forskelle alligevel i, hvor meget vi taler og hvor meget vi ikke taler. Så der er det jo vigtigt, at man i et menighedsråd også giver plads til begge dele. At der er plads til, at de udadvendte kan snakke, men at der også bliver inviteret ind til, at de indadvendte kan tale. Og det kan man jo blandt andet gøre ved at lave de her 2 minutters tænke-ro-pauser, som vi gjorde før. Det kan man også gøre på menighedsrådsmøderne. Det næste, det er det her med, om man er konkret tænkende. Og det er jer, der rigtig godt kan lide, at der bliver talt ud fra nogle eksempler, noget erfaring, at vi taler om nogle konkrete initiativer, at vi får detaljerne på plads. Altså det der med, når tingene bliver for flyvske, og hvad nu hvis, og vi kunne også,
så kan de konkrete godt blive lidt blanke i blikket, fordi der har man simpelthen brug for, at det bliver konkret. Og det er jo vigtigt at sige her, vi har brug for alle de her forskellige kompetencer. Vi kan ikke kun flyve derud af og tænke på, hvad kan tingene blive til. Vi har brug for jer, der er konkrete og får gjort tingene, får detaljerne på plads. Men vi har også brug for den anden side. Vi har også brug for jer, der er rigtig gode til at få idéer. Og jer, der taler om, altså gode til at tale om visioner og målsætninger og lave det overordnede overblik. Så vi har brug for alle forskellighederne. Men det, man kan ved at lige være opmærksom på forskelligheden, det er jo, at man ikke nødvendigvis bliver irriteret på hinanden, men netop tænker, hvordan kan vi bruge de her forskelligheder aktivt, så vi måske kan lave bedre beslutninger og lave, i sidste ende lave bedre kirke, fordi vi får de forskellige ting med. Yes. Den næste, det er det her med, om man er objektiv eller værdiorienteret. Hvis man er objektiv, så er man sådan rigtig god til at lave sådan en logisk årsagsvirkningsanalyse. Så man kigger ligesom på tingene herude, og man har som regel heller ikke noget imod, at der er uenigheder, og man tør også godt at stille kritiske spørgsmål og så videre. Så man er sådan meget på årsagsvirkning. Det, der kan ske, det er, at I kan godt komme til at virke lidt kolde og ufølsomme. Ikke, at I er det, men I kan komme til at virke sådan, fordi tingene, ligesom man taler om det herude, og det kan jo være rigtig godt at have den diskussion, at den der objektiv analyse, den kan være rigtig god at have nogle gange. Fordi på den anden side, så er der jer, der er mere værdiorienteret, altså jer, der sådan har brug for lige at mærke efter, synes jeg, at det her det er en god eller en dårlig beslutning. I er meget interesseret i, hvad de her beslutninger, de har eller får af betydning for de mennesker, der er i jeres sogn. Så det er simpelthen to vidt forskellige måder at træffe beslutninger på. Jeg, der er værdiorienteret, det er også sådan lige lidt mere ubehageligt, det der med at give og modtage feedback. Der kan man bedre lide, at der er harmoni, og det kan være sværere at være i. Så der kan det godt være, ikke kende de her diskussioner, hvor I sådan sidder og snakker om, ej, men jeg synes jo ikke, at vi kan ikke, og sådan, jamen, vi er jo nødt til lige at træffe en beslutning her ud fra sådan nogle mere objektive kriterier. Den sidste, det er det her med, om man er meget struktureret, eller man er mere sådan fleksibel. Jeg, der er struktureret, det er jeg, der rigtig godt kan lide at følge regler og disciplin, og kan godt lide, at jamen, altså, nu har vi aftalt det her, og så gør vi det færdigt. Så I er som regel også rigtig gode til at lave strukturer og til at følge et årshjul. Og der er jo rigtig mange ting i et menighedsrådsarbejde, der giver rigtig god mening ved, at der er en god struktur. Så selvom I måske er mere over på den fleksible side, så er det jo ikke sådan, at man ikke kan lave struktur. Det kan man jo godt. Men det kan godt være, at det måske, hvis man lige skulle selv vælge, så vil man måske gøre det sådan lidt mere flydende. Og fordi jer, der er de fleksible typer, I vil måske sådan lige tænke, puha, det der med, hvis tingene bliver sådan for struktureret, så kan det godt blive sådan helt kvælende. I kan godt lide, at der er plads til noget spontant. Men vi ved jo godt, at i et menighedsråd, der er det en rigtig god idé at lave det her årshjul, og hvad er det, vi skal snakke om, hvornår og lave den her struktur. Men så kan det være, at der er nogle af udvalgene, der måske får lov at være lidt mere fleksible, hvor man kan lave nogle ting, der måske ikke lige er planlagt et år i forvejen. Yes, så det her, det er jo sådan grundlæggende de her forskelligheder, der kan være. Det er sådan en måde at kigge på forskelligheder på. Nu kunne vi godt tænke os, at I lige igen får 2 minutter til lige at sidde i egen refleksion. Skriv gerne i chatten, kan I kende de her forskellige personlighedstræk, og hvad kan det måske give, at man har fokus på det, og måske også faktisk bruger det aktivt.
Yes, så det får I lige 2 minutter til. Ja, igen tusind tak for alle jeres gode kommentarer. Der er rigtig mange gode. Er der noget specielt, vi lige skal dykke ned i? Jamen, altså det går egentlig meget igen, det her med at have respekt for hinandens forskelligheder. Og det er jo lige præcis det. Helt det. Og det der med at blive bevidst om, som Simone for eksempel skriver, at man måske ikke kun skal sætte fokus på de ydervendte, udadvendte, som er dem, der taler højst. Yes. Ja. Og det er der forskellige metoder til, og hvis I gerne vil høre mere om det her, eller have nogle idéer, så skal I jo endelig bare ringe til os, så kan vi sagtens snakke med jer om det, fordi det kan jo nemt ske, det der med, at de udadvendte kommer til at fylde meget og tager meget tid, men det kan man jo også styre, altså med enkle teknikker. Men i første omgang kræver det jo, at man lige bliver bevidst om det, og sådan lige, nu tager vi lige 2 minutter, hvor vi bare lige sidder i vores egne tanker, og så giver vi alle 3 minutter til at snakke om det, eller til at snakke, eller altså, så man sørger for, at alle får mulighed for at tale sammen. Yes, tak for det. Det næste, vi har tænkt, som også er noget, der taler ind i det her med et godt råd, det er egentlig, at I også får talt om at altså sætte en retning. Og hvordan gør man så det, og hvorfor skal man gøre det? Jamen, der kan det være en rigtig god idé, at I afsætter tid til sådan en visionsdag, kan man kalde det. Hvor I får talt om at lave en fælles vision. Det kan være, at I kan gøre det selv. Det kan også være, at I kan få nogen til at hjælpe jer. I kan jo i hvert fald også få Landsforeningen til at hjælpe jer. Vi kommer også ud og hjælper jer og faciliterer sådan en temadag. Og hvad er det, det gør? Jamen, der får I skabt det her rum, hvor I får talt om, jamen, hvad er det, I hver især gerne vil? Hvad er det, I hver især drømmer om? Og i sidste ende ender I med at få lavet en vision. Og tit så er det jo, I har jo valgt at stille op til menighedsrådet, fordi kirken ligger hjertet nært, og I gerne vil gøre en aktiv forskel i kirken. Så også at have tid til at få talt om indholdsdelen, og ikke kun om alt det administrative, der også er, det er noget af det, man også kan på sådan en temadag her. Vi håber selvfølgelig, at man også får talt om det til de almindelige menighedsrådsmøder. Så nogle gange så det der et fif med bare lige at vende dagsordenen om, så man ikke starter med alt det administrative og alt det omkring, som I også skal, bygninger osv., men at I også får talt lidt om indholdsdelen. Det, der sker, hvis I får talt noget om de her fælles mål, det er jo også, at mange af jeres prioriteringer vil være lettere.
Altså når I ved, jamen det er den her vej, vi skal gå, så giver det mening, at vi gør det her. Så det ikke kommer til at stride i hver sin retning. Så det vil blive lettere for jer i sidste ende. Og så er det jo også en fordel, at I kan fortælle medarbejderne, jamen det er det her, vi gerne vil. Vi anbefaler også altid i Landsforeningen, at I inviterer medarbejderne med, hvis I holder sådan en visionstema-dag her, så inviterer medarbejderne med, for det er jo også i sidste ende medarbejderne, der skal være med til at udmønte og udføre jeres vision. I sidste ende er det jo jer som råd og som ledelse, der beslutter, hvilken retning vi skal gå. Men jeg vil sige, at jeg har holdt rigtig mange af de her temadage ude hos jer, og jeg har aldrig oplevet, at det stak i hver sin retning. Så man får på sådan en dag talt sig ind i, hvad er det, vi gerne vil her hos os. Og ja, tingene bliver tydeligere. Så man på en eller anden måde kan få lavet en plan for, jamen hvad er det, vi vil i forhold til aktiviteter, økonomi, personalebygninger osv. En anden ting, vi vil slå lidt ned på, det er det her med god kommunikation og godt samarbejde. Det var der også mange, der skrev, er det ikke rigtigt, Signe, i starten, det her med, hvad er det egentlig, det kræver? Og der kan man sige, jamen ud over at være, eller se på vores forskelligheder som noget positivt, så noget af det, der kan måske hjælpe, det er, at man faktisk tør tale om, eller måske ikke så meget tør, men også får det gjort, tale om kommunikationen og samarbejdet. At man får talt om, jamen, hvad er god kommunikation og godt samarbejde her hos os? Altså sæt det simpelthen på dagsordenen og få talt om, jamen, hvad er vigtigt for os? Og tør vi faktisk snakke om, hvis vi synes, der er noget, der er dårligt, og at der er nogle skrøbelige samarbejdsrelationer. Det er sådan lidt populært udtryk, altså hvor psykologisk trygge er vi, tør vi sige, hvis der er noget, der ikke fungerer. Og det kan være, at nogen af jer var med på det forrige webinar, hvor jeg i hvert fald også kan huske, tror jeg nok, jeg sagde noget om, at husk det her med, at alle store konflikter har engang været små, så tag dem, når de er der. Tag fat i det, lad være med at tænke, det går nok over af sig selv, eller det må det næste råd tage sig af. Og det kan også være, at I har arvet nogle konflikter fra det forrige råd. Der er det altså vigtigt at få talt om det og komme videre. En anden ting, det kan være det her med, at man simpelthen er godt forberedt til møderne. Det er også noget af det, der kan gøre, at et samarbejde måske bliver godt, så vi undgår at blive irriteret på hinanden, fordi man sidder og tænker, jamen altså, du fik da dagsordenen i sidste uge, og der var faktisk rigtig mange gode bilag med, men du sidder og er uforberedt, og det er ligesom om, vi skal bruge de første 20 minutter på at tale om det her, hvad det her emne handler om. Så at være godt forberedt kan gøre og rigtig meget for, at vi undgår måske at blive irriteret på hinanden, og at vi kan fordre det gode samarbejde. Yes. Så også det her med at overholde de aftaler, I har lavet. Når I træffer en beslutning, det kommer vi tilbage til lige om lidt, jamen så skal I overholde det. Og igen, hvis der er sket det, at I har truffet en beslutning, som I måske ikke er enige i alle sammen, jamen så vær lojal over for den beslutning, I nu engang har truffet, for ellers så skaber det altså grobund for rigtig dårligt samarbejde, og det forplanter sig ned i organisationen og får betydning i sidste ende. Kan det i hvert fald gøre for hele jeres arbejdsplads, for arbejdsmiljøet osv., hvis der er nogen menighedsråd, der går og piper til medarbejderne om, at den beslutning var jeg heller ikke enig i, jeg synes jo også, den er dårlig, og jeg synes heller, vi skulle have gjort sådan og sådan og sådan. Det kan godt være lidt gift for sådan en organisation, så det er en vigtig pointe. Og måske også bare det at få talt om det. Og at I alle sammen kigger hinanden i øjnene og siger, okay, vi står samlet her som en fælles ledelse på den her arbejdsplads. Det er vigtigt, at vi står sammen, og at man ikke er uloyal over for det, der er besluttet. Og det er jo også demokratiet. Ja. Altså, det, der er besluttet, det er jo det, der er besluttet. Og det var der faktisk også nogen i chatten, der skrev med demokrati. Ja. Og lige til det, i chatten har Ib også lige skrevet, at det gode den gode forberedelse til samarbejdet er vel også en grundig forventningsafstemning. Helt sikkert. Og det har han fuldstændig ret i. Ja, ja. Igen, at man fortalt om forventningerne. Rigtig godt.
Det vi også lige har taget med her, det er nemlig det her med at træffe beslutninger, fordi det, der nu skal ske hos jer, om det så er en forandring eller en eller anden form for udvikling, så sker det jo på baggrund af de beslutninger, I træffer. Og beslutninger, de træffes på menighedsrådsmødet og ikke på vej ud af kirkedøren. I hvert fald, når det er sådan noget, der skal føres til protokol og så videre. Så det er vigtigt, at I også tænker, jamen, når der skal ske noget, så er det jer, der skal ændre det. Og hvis det skal ændres, så skal det ske ved, at I træffer beslutninger på møder. Hvor kan man så støde på vanskeligheder? Det er egentlig, at jamen, de her beslutningsprocesser, de kan jo godt være svære også at være lidt indviklet. Så der kan man også lige være nysgerrig på, jamen, hvordan træffer vi egentlig beslutninger hos os? Og hvis vi skulle lave sådan en meget, meget forenklet udgave af at kigge på beslutningsprocesser, så kan man kigge på den her og sige, jamen der er ligesom sådan tre dele her. Undersøgelse af muligheder og holdninger. At vi faktisk prøver at kigge lidt mere ned i, jamen hvad mener vi egentlig om det her emne, vi nu taler om. Har vi brug for, at der er noget, der kommer i et udvalg, som kan kvalificere tingene? Har vi brug for at spørge nogle andre? Eller at vi ligesom undersøger de her forskellige muligheder og holdninger, inden vi træffer en beslutning? Det er nok meget almindeligt, at man gør det, men i hvert fald at være opmærksom på, at der er altså ting, vi lige skal have måske udfoldet lidt mere, inden vi træffer en beslutning. Når I så træffer en beslutning, så er der jo lovkrav om, at det skal føres til protokol, og det, der skal føres til protokol, det er kun jeres beslutninger. Og det er måske lige lidt et andet webinar, men bare lige kort til jer, der er nye, så er det måske vigtigt at sige det her med. Det, der skal føres til protokol, det er kun jeres beslutninger. Det er det, der er lovkrav om. Hvis I vælger at lave et referat om, hvad sagde min Signe om det her, hvad mener jeg, og bla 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 bla, hvem gør hvad, så kan det være et referat, og det er altså et andet dokument. Lad være med at blande tingene sammen. Det kan være en rigtig god idé at lave et referat, men det er der altså ikke lovkrav om. Det, der er lovkrav om, det er, at I skriver jeres beslutninger ind i protokollen. Og så i sidste ende, så skal I jo gennemføre og implementere de beslutninger, I har truffet. Hvis vi skulle gå lidt mere ned i det her, i det første, det her med at undersøge muligheder og holdninger, det har jeg været lidt inde om, men husk at kigge på, jamen, hvad gavner kirken bedst? Altså der skal vi ligesom være åbne og kloge, eller forsøge i hvert fald at kloge os lidt i, hvad går den her sag ud på? Og der er det også rigtig vigtigt, hvis der er nye med, at man ikke som en gammel rotte, han har sagt bare lige, nej, det har vi prøvet, og det virkede heller ikke, og det har vi heller ikke råd til, og det prøvede nabosovn, og det gik fuldstændig i koks. Altså prøv at være åben over for at undersøge tingene, og prøv at belyse det fra forskellige perspektiver, og selvfølgelig også kigge på økonomi, og er der nogle regler, vi skal være opmærksom på. Men i hvert fald, hvis man skulle sådan sige, kan man ikke sige det, det er overordnet, altså være nysgerrig på, hvad er det, vi tænker om det her, inden I lige skyder ideen ned med økonomi eller en regel. Og det kan også være, at I har behov for at søge råd og vejledning, og der synes vi selvfølgelig, I skal starte med at ringe til Landsforeningen, men der er selvfølgelig mange andre, der også kan hjælpe jer, provsti, stift og så videre. Men husk, at vi er jeres forening, og vi hjælper jer rigtig gerne. Når beslutningen skal gennemføres, så er det jo formanden, der har ansvaret for, at beslutningen bliver lojal eller bliver gennemført. Og det her med at være lojal, det har vi været inde omkring tidligere, men det er en virkelig god pointe, så husk det. Og i sidste ende er det jo også medarbejdere, præster eller andre, der skal udmønte beslutningen, så der er det også vigtigt at få dem inddraget. Og hvis det viser sig, at nu er der måske noget, der skal ændres, jamen så skal det jo ofte op i menighedsrådet igen. Godt. Det sidste, vi vil slå lidt ned på, det er det her med også at være gode arbejdsgiver. Altså, hvordan er man det? Det kan være, at nogen af jer var med på vores forrige webinar i sidste uge, hvor vi talte om god ledelse. Der talte vi i hvert fald om, at det kan være vigtigt, at man i rådet også får talt om,
hvordan er man gode ledere? Altså, og der kan man bruge det her kodex for god ledelse, som også ligger på vores hjemmeside, fordi det kan være sådan et redskab til helt konkret at få talt om ledelse. Hvordan vil I gerne være ledelse hos jer? Noget andet, der selvfølgelig også er godt, det er jo, at I har kendskab til medarbejdernes arbejdsopgaver, så hvis I skal fremstå som et godt råd, så fortæl om, hvordan I gerne vil være ledere, have kendskab til medarbejdernes arbejdsopgaver, overhold ledelsesstrukturen. Husk, det er kontaktpersonen, der er bindeledet fra menighedsrådet til medarbejdere. Det er selvfølgelig vigtigt, at I hele rådet taler om ledelse, men det er kontaktpersonen, der udmønter den. Det kan ikke nytte noget, at medarbejderne har syv, hvis I er syv i rådet, forskellige, der kommer og har holdninger til, hvordan opgaverne skal udføres, eller om jeg kan få ferie eller ikke ferie. Det er kontaktpersonen, der har den. Måske også sætte det her med arbejdsmiljø og trivsel på dagsordenen, altså fortalt om det. Og det kan I jo gøre ved forskellige lejligheder, medarbejdermøderne, kalendermøderne, menighedsrådsmøderne, det kan være forskelligt, men i hvert fald have fokus på det. Så kan man sige, hvis man skulle summe det op, så er det måske noget med at være bevidst om det her ledelsesansvar og tale om det i rådet. Og her er også lige linket til den her, det her kodex. Yes. Så havde vi heldigvis, og det har vi lige nogle minutter til nu, lidt tid til spørgsmål. Så jeg ved ikke, Signe, er der nogen, du lige tænker, vi skal følge op på nu? Ellers må I gerne bare lige blive ved med at skrive i chatten. Marianne, hun skrev i hvert fald for lidt tid siden efterhånden, en, tror jeg, for mange velkendt udfordring med, at rekrutteringen kan være svær. Ja. Og der til tror jeg, ja, rekruttering, yes, til rådet, og at man ikke er så stort et råd, som man godt kunne tænke sig. Yeah. Og der tror jeg, det kan jo være en længere forklaring og en rigtig svær problematik, yeah, og hvis bare vi havde løsningen. Mm. Men det vi nok kan sige, det er, erfaringen er, at det vigtigste, det er, når man skal rekruttere, at prikke folk, yeah, i god tid. Ja. Yeah. Det i hvert fald viser, det er noget af det, der virker, yeah, det er at prikke folk. Så det kan jo være, at I allerede nu skal begynde at arbejde med at få fat i nogle folk, måske få nogen i nogle udvalg, så de kan blive interesseret i menighedsrådsarbejdet osv. osv. Ja. Ja. Der er også en her, der skriver, at det er vigtigt at huske det her med arbejdsgiver, og det er en rigtig god pointe. Husk den her arbejdsgiverrolle, og at kontaktpersonen jo selvfølgelig skal være lyttende, ja, over for medarbejderne. Og som sagt, så ligger der optagelse af vores webinar omkring god ledelse, hvis, ja, hvis man vil mere ind på det her med at være arbejdsgiver. Ja. Ja. Og generelt så ligger der optagelser af vores webinar ind på hjemmeside, og alle PowerPoint slides kommer, ja, også til at ligge der. Ja, der er en, der spørger, nemlig PowerPoints. Ja, de er derinde. Hvis I går ind på Landsforeningens hjemmeside, så er der en, der hedder velkommen første arbejdsdag. Når hvis I går ind i den, så er der materiale fra kurser og webinar. Og hvis I ikke kan finde dem, så skal I bare ringe til os. Så skal vi nok, ja, sende et link til jer. Og til Marianne i forhold til den her udfordring, at det også handler om, hvordan man får det bedste ud af de ganske få mennesker, der sidder i rådet. Mm. Der tænker jeg, der kan det godt være, at det bedste er at ringe ind til os. Ja. Så vi kan få en, ja, længere snak om, ja, ja, om vi kan have nogle perspektiver på det her, der kan hjælpe. Ja, godt. Yes, hvis vi lige sådan skulle summe op, vi har lige 3 minutter tilbage. Hvad er sådan de 3 vigtigste pointer fra i dag? Jamen, så tænker vi egentlig, jamen, husk det her med at give plads til de her forskelligheder og brug dem konstruktivt. Altså, det er godt, at vi er forskellige. I tale sæt det, brug dem, og se om I kan undgå at blive irriteret på hinanden, når vi er forskellige. Det er i hvert fald det, der kan være nemt nok for os alle sammen at blive irriteret, men lige at flytte blikket på, at det er vigtigt, at vi har alle de her forskelligheder med. Vær opmærksom på det med at skabe gode arbejdspladser og et godt arbejdsmiljø. Og den sidste er det her med at sætte retningen. Jamen, hvad er det egentlig, I gerne vil opnå? Få talt om det. Og igen vil jeg sige, hvis I tænker, at det kan vi sagtens selv gøre, men vi mangler lidt materiale, så skal I bare ringe til os, så har vi noget, vi kan sende til jer. Det kan også være, at I gerne vil have os ud. Så er det
en ydelse, der ligger ud over kontingentet, så der betaler man et konsulentbeløb på at få os ud til at hjælpe jer med det. Men I skal bare vide, at I kan få hjælp til det i hvert fald. Så lige lidt til sidst om de næste webinarer, dem vi i hvert fald har planlagt forløbig. Vi tænker egentlig, at vi bliver ved med at lave nogle af de her webinarer. Det har vist sig, der er heldigvis rigtig mange af jer, der gerne vil bruge den her mulighed for at få lidt viden, så der skal nok komme flere. Men den 12. og 13. december har vi et, der hedder et godt møde. Altså, hvordan kan man afholde gode menighedsrådsmøder? Prøver vi at sætte lidt lys på der. 9. og 10. januar har vi et webinar, der hedder Kirkelivet på dagsordenen, hvor vi vil prøve at fortælle jer lidt omkring, jamen, hvis I nu gerne vil lave nye aktiviteter eller nytænke i det hele taget, hvordan kan man så egentlig gøre det? Så der skal I jo endelig bare melde jer til, hvis ikke I allerede har gjort det. Og den sidste slide, der vil vi bare igen sige, husk at kontakte os. Det er derfor, vi er her. Yes. Det var det, vi nåede for i dag. Der er 30 sekunder tilbage, så jeg tror bare, vi vil sige tusind tak for nu. Og rigtig god dag, og god første søndag i advent, som det jo er. Tak for gode spørgsmål og gode kommentarer i chatten. Det er altid dejligt, når I deltager på den måde. Ja, rigtig godt. Tak for nu, og have det godt.